Sadling af plankekæl. Jeg er startet med at tegne profilen af min hovedbygning. Og det er så den, jeg har her. Derpå der har jeg lagt dimensionen af min plankekæl. Og jeg har målt højden op på min tilbygning, så jeg kan se, hvor affasningen kommer op i min plankekæl. Jeg har målt 80 mm op til overkant rem, så kan jeg se, hvor min rem går igennem plankekælen. Jeg har nu lavet min mållinje 3 herude, og der har jeg så ført mine punkter ud på. Jeg har ført punktet -1 ud, og jeg har mit sternpunkt. Så har jeg, hvor min rem skærer forkanten af plankekælen som punkt 1, og hvor den skærer bagkanten af plankekælen som punkt 2. Så har jeg min affasning som punkt 3 og min kip. Så går jeg over og laver mit tilbygningsprofil. Det har jeg så lavet her. Der har jeg målt 80 mm op igen og tegnet overkant rem. Så markerer jeg min 3/5, da jeg skal bibeholde 3/5 af tadelhak. Der hvor de skærer hinanden, der kommer yderkant rem. Jeg fører sternpunktet ned sammen med S-punktet, som jeg har kørt ud. Der får jeg punktet i min stern i plankekælen. Nu går jeg over, og så sætter jeg min mållinje 3 på, sådan jeg får mine punkter ført over, og jeg får kip derovre. Fra kip og ned til sternpunktet laver jeg en linje, og så har jeg overkanten af min plankekæl. Jeg tegner en parallel linje igennem punkt 3, og så har jeg min affasning. Nu kan jeg føre yderkant rem ned i min plankekælsprofil. Og jeg kan føre punkt 1, som ligger på oversiden af min plankekæl, som jeg har taget heroverfra. Kan jeg føre igen. Så kan jeg føre punkt 2, som ligger på undersiden, igen. Og så har jeg den stiplede linje her. Så nu har jeg tegnet profil til min plankekæl. Nu lægger jeg mit tømmer på efter yderkanten eller overkanten af mit profil. Det første jeg gør, det er, at jeg tegner yderkanten af min rem. Sådan der. Får den mærke streget op fra mit profil. Der kommer yderkanten ind. Så vil jeg så strege min punkt 1 op, som ligger på oversiden. Med et lille punkt heroppe. Og lige sådan. Kom på den anden side. Sådan der. Nu kan jeg se, hvor min rem skærer min overside af plankekælen. Så mærker jeg undersiden op som et prik hernede på undersiden. Mærker jeg heromme på bagsiden. Og jeg har min yderkant rem igen.
som jeg også fører om på min bagside. Og så får jeg det skrå snit mellem for- og bagside. Sådan. Og så skal jeg så have fjernet det der. Sådan.